syvende pladsen, så vidt jeg kan se. Ja. Men Jesper Blom mistede 2 pladser i sit forsøg på at på at vinde en. Og så han Svartstam profiterede af det. Og det så også ud til, at han helt mistede pusten, fordi så falder han altså... Ja, for han falder tilbage her. Svarts er nu op og skubbe lidt her med nummer 28, er op og skubbe til Jens Struve. Ikke dårlig kør der i Jens Struve. Nydelig overhaling, han dykker simpelthen enen op. David von Schinkel, ja, måske åbnede han, men det var i hvert fald nydelig kørt, og imens så kommer Johan Svarts på ydersiden.